Hej unger, og velkommen til. I dag, der skal vi spille Black Ops. Og vi skal spille det på kod.dk. Og så skal vi også spille det med Arne FC. Ja, det er rigtigt, det er ham hackeren. Men lad os se, hvordan det kommer til at foregå. Vi ses in-game. Hej hej. Ja, så er vi sgu in-game. Jeg venter stadig. Wee! Så er det. Hej så. Lad være. Okay. Jeg er færdig nu, Arne. Hva? Au, jeg er færdig nu. Super. Hvor stør jeg? Sådan, Arne. Du døde før mig. Wow. Åh, rolig, jeg døde før jer alle sammen. Ja, for helvede. Okay, så kører vi kræftet varne. Arne! Nej! Jeg er dårlig til Black Ops, jeg er bedre til Battlefield. Arne, må jeg godt få din Skype? Anders, gå væk! Ja. Fuck, du er fanboy, Anders. Skal du høre, der er mit første afsnit? Arne, Arne, jeg er aldrig bad, jeg må ikke få din egen Skype! Arne, Arne, gå væk! Arne! Det er det, jeg siger, de der fanboys, ikke? De er bare ikke til at kontrollere nogle gange. Arne! Så nogle gange, hvor de kommer lige lovligt tæt på bæltestedet, ikke? Ja. Se Anders. Hvad sker for det der? Ej, nu løber Peter igen. Var det ikke mig? Det var mig. Det var mig. Bare fuck. Ej, så på lille lagspike, man. Det var perfekt time, altså. Er du okay, det er Anders? Det er nok det mærke Jacobs 2 video, jeg har lavet nu. Åh, lag spike. Okay, jeg er død. Ja. Det er jeg, det kan jeg godt fortælle dig. Ja, ja, det kan jeg godt fortælle dig, det kan jeg. Oh nej, Anders skal ikke. Nej, fuck! Hvorfor det er det, hvorfor det er bare det? Det er fint, ikke? Okay. Jeg er fandme snart halvt tomme. Ja, det er jo for helvede, man, så står de 23.000 en halv gange med Q. Det er 4. Det er næsten rigtigt. Hvor du holder op her, så hygge jeg dig, det er du. Okay, der er mange sådan der. For helvede, mand, hvad sker der? Fuck, der bliver knife. Det er ikke det her lort mere. Okay, så kører vi kraftedem igen. Hvad sker der, Arne? Hvem har du fundet dem her? Hvor har du fundet dem her? Det ved jeg ikke. Som jeg har sagt så mange gange før, Black Ops 2 er et lortspil. Nej, nej. På ingen måde, unge mand, nye dyr, det skulle ikke. Hvorfor helvede, hvad skulle det ryggen der? Hvad fanden skete der for det? Lorte våben. Lorte alting. Gider ikke mere. Gå og beskår selvmord. Nej, kode, kom tilbage! Ej, for helvede. Nej, jeg vil ikke. Jeg bliver emo. Jeg er blevet emo. Du skal ikke være en Katrine. Det er sjovt. Nej, stop med det der. Du startede. Hvad er det for en verden, jeg lever i? Hvad er det for en verden, jeg lever i? Okay, det er den knap, jeg det er den knap, jeg knifer på. Det er den der. Det er den, det er så, det er den der. Sådan der. Så ja, og se med. Ja, det er godt, du kan finde ud af. Ja, jeg kommer helt til at trykke på den forkerte knap. Oh shit! Kan man bare høre den der granat, ikke, Arne? Hold nu væk, du skal... Åh, camper. Så den der granat, ikke også, Arne? Ja. Det kunne bare var lige ved at sige bange, ikke også, Arne? Ja, mand. Det var bare sådan... Så lige præcis, ikke? Au. Fuck! Mange lort! Pis! Lort! Vagina! Okay, død. Nej. Vagina! Ah! Har du ikke hørt det der med, at man skal være bange for i diskoner der? What? Det kan være ret skræmmende. Hoved han, ja. Kan jeg simpelthen mig for i diskoen? Fedt, man! Hej, velkommen til, jeg er i diskoen. Hold nu shit, der selv er en syg. Okay. Wow, jeg tror vi er jo god. Det går rigtig skidt. Så er vi nødt til fælletagerne. Ja! Velkommen i samtalen! Okay. Føler du dig udenfor, Anders? De to tidskroner sidder bare og snakker.
Fuck, helvede lort. Det var jo random. Pjat med dig. Det er bare mig og Arne. De to tidskoner. Nej, puh. Kan du mig? Det var da mærkeligt. Så går du bare til angreb, man. Lige under bælte sted. Det er også fint nok. Jeg blamer dig ikke. Hej Arne. Fuck, hvor man. Kære seere, som jeg altid har sagt, jeg er hest til Black Ops 2. Skal du forestille dig, hvad er hest? Ja. For helvede, så skyder han ikke. Det er en sød hest, Arne. Har du selv lavet den, Arne? Ja, Victory! Jeg fik sit skyld! Ah, jeg var tæt på plus score. That face faggot mode. Lige en face... Lars kille her, prøv at se her. Og så... og så nu... Nu er barnet. Mhm. Go, go, go.